Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage til The Last of Us 2. Som I nok kan huske, så er jeg cirka hertil. Hvis jeg ikke skulle tage meget fejl sidste gang. Så lige tjekke herovre. Og jeg tænkte nemlig, at jeg gerne lige vil sidde og spille lidt videre. Så tænker jeg, hvorfor ikke? I lave lidt ekstra faktisk. Ho ho ho, I'm gonna get you! Grab! Ja, du havde ikke rigtig noget valg. Whoop! Oh my god, jeg var ikke cool nok. There we go. Men hvorfor vil hun lige pludselig skifte? Hvorfor tog hun ikke bare... The shotgun? Come on, take it! Wow! Yeah, come on! Come on! Yeah, come on! I'm gonna get you. Whomp. Woo! Kan du skrive på det? Whoop, sorry. Nice. Come on, take it. Now I can do it. There we go. Perfect. Om jeg fik fat på alt, hvad der var herinde. Ah, gjorde jeg ikke. Det ligner en skole. Eller et bibliotek. I definitely gonna need that. Ah, en skuffe du faktisk ikke kan rive ud. Ah. Ja, ja. Wow. Right.
Nej, du har... Jo. Du havde sgu noget på dig. Seriøst. Nice. Du har ikke noget på dig? Sean? It's Sean! He's dead! Holy shit! Trespassers loose! Let him go, asshole! Get off of me! Oh, you. God damn it! Are you kidding me? Come on! There we go! Whoa! Oh, shit! Are you goddamn kidding me? Jesus. Okay, jeg definitivt i hvert fald lige vent på ham. Hvor? Der er der ikke nogen. Du har ikke noget på dig, åbenbart. Come on, take it. I know you're out there. There we go. Har du noget lækkert på dig? Skuffende. I told you. Hops. Det gik okay. Oh. Whoa. Jesus. Oh, that is a lot. Oh. I will like it. Du vidste det.
Jeg tror sgu ikke, der er noget helt derovre. Så har de brugt deres shotgun til at skyde benene af dem. Nu jeg får chancen. Dana? Where'd you go? Let him go or you're dead. Shut up. Yeah, skyd bare. Kom. Kom bare. Dina, du står i vejen. Dygtig. Fik du ham? Nå, ingen skyd i dag. Ja, skidt pyt. Jeg mener altså godt, at man kan skyde benene af dem. Med shotgunnen. Men ja. Ja, ja. Skidt du pyt nu med det. Bare rolig, jeg skal nok få masser af mulighed for at kunne afprøve det. Så det gør ikke spor. Det var det, der var hop. Ja. Oh my god, fandt jeg lige det, hvad jeg tror, det rent faktisk var? Nej, okay. Det var det ikke. Nå, der er vildt mange ting herinde. Det var da utroligt. Det var da helt så mange piller, jeg finder. Hvor ikke jeg har en lok nu? Klaboom! Oh ja, yeah. Så er det næste gang, så er det den her. Oh man, that is so good. Let's detect the pistol from now. Jeg er i tvivl, om det er den her, jeg skal få op. Eller om det er mit gevær, jeg skal sørge for at få op. Language. Godt set. I remember this one. Whoa, shit! What the heck? Okay. Håber jeg er for hurtig.
Alright, let me try again. And jump! Alright, this time I got it. Okay. Some alcohol. Lækkert. Wow. That is old. Se der. Ikke dårligt. Uff, the fuck, jeg fik kuldegysning. What the heck? Vent lige lidt. Lad mig lige tage et eller andet noget over mig. That was weird, what the heck? Jeg har ikke engang vinduer åbne eller noget som helst. What the heck? That is a gamer room. Holy shit. Ooh. Oh! Du vidste det. En elevator, der ikke virker længere. Og... gaming room. Det er PlayStation 3 Slim. Det er en CD-afspiller, kan jeg se. Jeg synes nok, at jeg så et eller andet. Jeg har godt nok brugt det hele her. Alright. Just what I need. Perfect. Jeg er lidt træt af, at jeg ikke kan tage mere op, faktisk. Også a gaming room. Oh, damn. Lad os lige få reloaded. Yeah. There we go. Lad os bruge revolveren. Nu har jeg fået nogle par gode skud til en, jo. Nice. Pills. All right, coast looks clear. Yeah. I think we're good. All right. Check this out. She's one of them. Mm. Well, fuck her then. Read the letter. Jeg har et kamera, der kan tage sådan billeder der. Polaroid. Kamera. Isaac's posted up on a 2-week at the TV station. Scars spotted in the area. Here's something to hold you over, Leah. TV station. You think she's still there? We gotta find out, right? So, spy all these tall buildings. That way. Okay. Let's go get Leah.
Okay. Nå, den bliver godt nok ikke så lang. Tusind tak, fordi I har set med den her gang. Håber, I har nydt den lille. Thanks for the save, by the way. Of course. Are you done talking to your girlfriend? Good. Tusind tak, fordi I sagde, ja, som jeg sagde før. Husk at like den, og så vender jeg det i hvert fald tilbage til jer hurtigst muligt. Så, hej med jer.